Ind i kasserne, bare vent. Nede vent, nede vent. Nede vent, kom der. Jeg kører. Amy, tux. Den er værre. Nå, der er sådan en modsat. Ja, jeg kan have rød vent. Han er væk. Sidste øje, tux. Hent ham. Hent ham, hent ham. Hent ham, hent ham, Niels. Han er fucking slidt. Afspiller.